Halløj, og velkommen til. I dag, der skal vi ind og spille Fortnite. Sjovt nok. Inden jeg er i gang, så skal jeg lige sige tak til jer, der har brugt min supporter creator kode, kønne, altså reklame, til at købe Balpass. Det sætter jeg kæmpe stor pris på. Det betyder meget. Jeg er rigtig glad. Hvis det, I kan se her, det er, at jeg er kommet lidt højere level siden sidst. Og det er simpelthen, fordi jeg var inde i Team Rumble, og så har jeg klaret alles af det her. Og det giver okay med XP. Jeg synes, de her daily quests, de er lidt mærkelige, for så skal man sætte klare en masse ting, og det magter man det ikke rigtig vel? Nej. Så det ved ikke, hvor mange daily quests, jeg kunne have klaret i den sæson. Nu må vi se. Hvis jeg keder mig, så kan jeg simpelthen klare nogle af dem. Men ja. I dag, der skal vi lege med den nye Mythic Burst Rifle. I hvert fald lige en lille smule. Jeg havde lidt problemer med at få fat i den. Og det, den måde, man får fat i den, det er hende, Dr. Sloan. Hun spawner over omkring Dirty nu. Hvor hun går og patruljerer sammen med nogle Avogards. Og så dropper hun en Mythic Burst. Ligesom... I stedet for, hun gjorde med den der... Hvad hedder den? Pulse Rifle, hun havde sidste sæson. Og den er okay. Hun er en laser. Og jeg tror... Umiddelbart, hun nakkede mig flere gange, end jeg nakkede hende. Spoiler. Men det gik da fint til sidst. Så ja, lad os bare komme i gang. Jeg overvejede, at jeg skulle lave sådan en challenge i dag. Hvor det var, at jeg kunne få loot inden fra de der... den der blandt andet. Men de har lige... Det er ikke lige. De disabler de der portaler, man kan gå ind i. Sådan... Så det er egentlig kun den, der går ind i. Det bliver lidt sjovere, når man går ind flere steder. Så den venter jeg med til en gang, hvor det er, at I er tilbage. Lad os se, at nogen har fået et godt mål eller andet ved at gå igennem den, kunne man forestille sig. Og så har jeg også hørt, at op med Belieber, der er sgu noget med, at en af cubesne, man er en del af rundt omkring på mappet, at den skulle have sådan rykket sig. Det er lidt spændende, hvad det sådan indebærer. Og ikke noget endnu, men hvad det kommer. Der er sgu da egentlig en fest her. Det er den der var ved, hvad hedder det, Belieber. Mere farve. Så hun publikerer sig stadigvæk. Det vidste jeg ikke, hun gjorde. Panik, panik. Jeg kan jo ikke skyde til det her. Au. Ja, ja. Jeg kommer tilbage senere. Ja, det var hyggeligt. Jeg skal lige... det går ikke det. Jeg tror faktisk ikke, hun ville, men det gjorde hun selvfølgelig også sidste sæson. Jeg tænkte bare, at hun ville gøre det der mere, men det gør hun. Jeg har selvfølgelig taget en match. Men ja, se! Mythic Burst! Okay. Vi gør lige det, at vi lander lige og får lidt flere skud og sådan ting. Tænker jeg, det er måske en rigtig god idé, faktisk. Ja. Se, den er god mod den her. Hvis det er ramme. Det virkede. Hvad fanden? Jeg kan lige være med det der. Hvordan? Ulve, slap af. Fuck, der er mange ulve, mand. Hvad sker der? Øj. 21 skud. Hvad, I skyder den 3? Den skyder kun 2. Hvorfor fanden har den 21 skud? Okay, men hvad så hvis man... Og den skyder stadig... Okay, så den skyder... Stadig 2 skud ved det sidste. Okay. Det er måske bare en, det er nok bare en visual bug, at den... Ja. Det er spændende, at der er Raptors tilbage igen. Men de hyrer sig da. Hvad er der, en krav? Ah. Ved du hvad? Ah. Der var alligevel 2 stykker. Okay. Jeg hyggespillede lidt med Bimse i går. Om aftenen. Eller. Hyggespillede. Vi spillede. Jeg hyggede mig. Bimse han tiltede måske lidt mere, end han gjorde. Men jeg fik min første guldpump af en karakter. Og jeg blev absolut lige smadret af en pistol op foran, og... Ej, alt muligt godt. Det var spændende. Vi vandt ikke, vi fik tæsk, og så... Ja, Spimton quittede igen. Er der også en karakter her? Bip. Med det? Det er hotdoggen! Okay. Tak. Oh!
okay. Ja, okay, han ægger. Han skød to gange. Han dobbeltdinger mig med en pistol. Det tror jeg ikke på det. Next. What? What? Nej. Den der måske. Tab så. Det var det. Let's go. Så ligger der bare en gratis guldskar her, hvis der er noget, nogen gerne vil have den. Så er I bare velkommen. Jeg tror hele tiden, jeg skal reload den her gun, når jeg ser den har 21. Så trykker X hele tiden. Og ja, jeg reloader på X, jeg er weirdo. Men der sker ikke en skid. Har vi ikke haft en mythic burst før? Nu jeg tænker over det. Der er ikke en. I sæson 3? Den der, der også havde den der chok-chok, man bare kunne blive mødt. Var det ikke en burst, hun droppede? Jeg husker, hvad den hedder. Ocean? Har hun Ocean? Nej, det gør hun ikke. Gør hun? Det ved jeg ikke. Men jeg skulle sådan scanner derinde. Nope. Jeg synes ikke, jeg allerede i den her sæson, jeg oplevede mange gange, når vi var der lande herovre, men... Okay. Nå, det er bare en zombie. Jeg kan ikke finde folk. Jeg ser ikke folk overhovedet. Jeg har ikke set en eneste person, og nu er 19 tilbage. En på zipline der. Nej, han er 15 år. Hvor en heldig. Hvorfor det? Det forstår jeg så ikke. Altså, skill based matchmaking. Jeg møder nogen, der er så meget bedre end mig hele tiden. Altså nogle hurtige edit-typer. Det er jeg ikke overhovedet. Så jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver kommet med dem hele tiden. Ej, de er begge to så low. Det er det, jeg siger. Ja, igen. Så ser jeg ikke nogen. Og så... Ja. Ej, det er pussy move, det der. Du kan ikke... Glide væk, og så lave den der. Hvis man skal danse på folk, så skal man gøre det inden. Og så må man dø i processen. Det er det, no balls. Hvad hedder det? Ser ingen, og så... Når jeg ser en, så ser jeg mere end en. Men det er spændende, hvad der kommer til at ske med det der. For der er sådan... Der er en blå cube ned under mig der. Og der er en gul en derovre. Og så alle de andre, de er lille af. Jeg har ingen idé, hvad der kommer til at ske. Men de må da betyde noget, siden de er en anden farve end de andre. Tænker jeg. Hey, en enis. Ja, jeg er 12. Jeg kan godt lide med det der farve, man får. At man faktisk bare får det også i normal kister. Og at man ikke skal gå rundt og samle de der... cosmic chests. Oh, ja. Au. Er du ham der? Du er ikke engang på os. Jo, det var på os. Også nat. Ham der også. Jeg vil have fight en boss. Han kommer herover med mig for at fight, ven, ikke? Jo. Fedt! Holy shit! Og sådan en ting, jeg oplever rigtig ofte i den sæson. Jeg finder... Det er i hvert fald været tredje ved game, hvor jeg ikke kan finde en shotgun sådan... For der er gået rigtig lang tid. En her måske? Ja, og igennem også. Yep. Yep. Ja, til. Tid du din igen. Kan nu være. Ja, de ser mig ikke her. Det kan man. Det gjorde de. Holy shit, det går der meget skjold, hva'? Hvad? Oh my fucking god. Kønne 2. Dr. Sloan 3, tror jeg. Oh my god. Jamen altså, det er da voldsomt. Please, shotgun.
Shotgun, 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 shotgun. Thank you. The fuck? Jeg er meget forvirret. Wait, jeg kunne også bare lave big plane, skide godt. Big brain plate. Bare lad hende dø i stormen. Ej, der hun har været der. Ej, what? Hvorfor har jeg ikke hørt skud? Nu var de nakket hende så tidligt før. Jamen altså... Det var fedt, jeg kunne tage noget. Sådan i det hele taget. Fedt. Bushman er genopstået. Man kan nok bare ikke snakke med ham. Man kan kun heal ved ham. Men han er her der. Han er ikke død mere. Og han siger ingenting. Fucking ninja. Jeg er fan. Kæmpe fan. Altså, det var det ikke fordi, altså det meste action jeg har fået med den her, det er når hende der med bossen brugte den på mig, altså, men den virker okay, altså den virker 100% bedre end den anden, som hun havde sidst, føler jeg, fordi det er en burst, skader okay meget, og den skyder faktisk ret hurtigt, hvilket, ja, det er ikke dumt, ja, det gik godt til sidst, så jeg fik 4 kills eller sådan noget, det går lige ham der ninja, der bare, kan man face ind igen? Væg med den der, eller var han bare noget, han lige at komme ind, inden jeg satte den væk? Det må han have gjort. I don't know. Men ja, hvis du kunne lide videoen, så vil jeg meget gerne like, abonner på kanalen, hvis jeg kan bestå pris på, og så må han have en rigtig god dag.